Yes, velkommen tilbage. Jeg vil uploade. Jeg tænkte på det godt, hvad vi skulle gøre det. Du bare med de der tre computer her. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at bruge, at kunne tage ledningerne. De ledninger, jeg har puttet ned i pose, kunne tage de ledninger og putte hernede. Og så bære dem ned, og så tage dem ud. Tage dem ud af de der, og så tage pose med op. Så man skal lige nogle bukser på. Jeg vil lave sådan en affaldstur med at smide de der tre stationer ud, og så tømme det der affald, og så er der to poser flasker. Du cykler en tur til Lidl og sætte flasker og købe cola, det er ikke sikkert lige lavet åbent, så må jeg cykle hjem igen. Så jeg skal lige have nogle bukser på, det var fint vejr. Så det kunne jeg gøre. Kun gøre det, så har jeg 30 kilometer. Det er så, at jeg har givet 2.000 kroner på det der, så men det var så før jeg vidste, at jeg skulle flytte og genhuse. Så jeg skal lige have nogle bukser på. Det tager lang tid, fordi jeg er ved at blive gammel, så tingene tager længere tid for mig. Når jeg skal have bukser og sko, og det tager længere tid for mig. Ja. Så jeg vendte mit bukser forkert, fordi jeg kan se noget, bukserne er sort. Jeg vil lige se, hvordan de skal vendes. Nej, der sidder sådan nogle snor, jeg kan ikke se det, når jeg er helt mørkt jo hele tiden. Jeg kan ikke se lige, hvor de snor sidder hen. Og jeg bliver langsommere og langsommere hver måned. Men det kunne jeg gøre, at kunne smide de der tre ud. Så er der 30 kilo mindre ting. Det er også noget, de kan ikke være i kasser og sådan. Det er sådan noget, der er besværligt at flytte rundt, for det kan ikke være noget i noget som helst. Over på sengen, så jeg fik på mig ned. Ej, jeg skal have tid til at fiske de her ledninger op. Så det var altså det 10 kilo stykket. Jeg vil smide den her, det er den tungeste buks med de her poser ud, der kan gå. Så behold det her ledning her. Behold de der elkabel og skærmkabel, hvis jeg nu får fat i nogle andre. Behold kablerne. Jeg har de der kabler. Jeg har en pose med mod rulle. Så jeg skal lige rulle på den anden tidspunkt. Nej, jeg har en pose med gamle clipboard og en mærke. Så den skulle nok ned i en anden en, den er ikke så god, den der skulle ned i sådan en.
Det er der i hvert fald nogle mindre ting. Så, men altså, man kan blive ved med at smide ud, og der er hele tiden, der er flere hundrede kilo tilbage. Så jeg skal have mulige forskellige skruer i kælderrummet, og min kælder, og skrald, og flasker, og alle mulige fem forskellige steder nu. Så lad os lave sådan en skravetur. Jeg har 30 kroner på min lønkonto, så jeg kan godt købe, jeg har nogle snorkel, jeg kan godt købe 2 cola i Lidl og Netto. Selvom flaskeautomaten er lukket. Så vil jeg starte med at slæbe alle de ting ud på andre. Alle mulige skrald. Yes. Så den er 6 poser skrald, der står her hele julen og brugende skraldløg. Start med at smide det ud. Så kan vi lige tomato og lille. Tomato og lille. Og mere. Hvis det der affald er glas og plastik og papir til genbrug. Tunge her, jeg vil gerne beholde de her poser her. Jeg vil gerne beholde de her poser. Så jeg skal lige 5 forskellige steder hen, fordi så er der tømt skrald og flasker og det der. Der er tomt, blevet tomt der. Så de står ikke og fylder her. Der er nogle ledninger og sådan nogle ting og så. Så jeg skal lige 5 forskellige steder hen nu, og så vil jeg cykle til Lidl eller Netto. Sælge flasker og lige se om der er åben, og så vil jeg købe 2 cola med hjem. Skal vi lige op på 10 minutter?